Lige nu, herude bagved, der er jeg i fuld gang med at farve dette års julekalender. Og en julekalender her hos Camijourney, det er en julekalender med 24 af sådan nogle små, fine mini-nøgler. De vejer 20 gram. De består af 80% superwash merino, af 10% cashmere og 10% nylon. Så det er altså garn, du kan bruge til alle de der projekter, som vi elsker at strikke. Huer, vanter, halsteklæder, tæpper, strømper. Det virker til det hele. Basen er utrolig lækker og utrolig blød. Når du så har alle de her 24 mini-nøgler, så kan du bruge dem til alt muligt sjov. Nogle strikker tæpper, nogle strikker sjaler, nogle strikker sweatre. Nogle gemmer dem, og så bruger de dem til alle mulige sjove projekter i løbet af året. Jeg kan godt lide at strikke tæppe af alle mine mini-nøgler, men du kan godt lide, hvad du har lyst til. Du får 24 af de her mini-nøgler, og så får du 100 grams nøgle til den 24. december, når du skal åbne alle dine julegaver. Så det her det er altså julegaven til dig selv. Det er den der perfekte julekalender, hvor man kan åbne sådan et luksusnøgle hver evig eneste dag. Og du kan også følge med på YouTube, hvor jeg hver dag snakker lidt om den farve, jeg har farvet, og hvad jeg ellers går og laver derhjemme i mit liv. Det er sådan en lille vlog, hvor man sådan følger lidt med i, hvad der sker hjemme hos mig i december. Og hvor jeg selvfølgelig så også snakker lidt om farverne. Så forudbestil din julekalender nu. Den er udsolgt, inden du ser det om. Den er altså udsolgt, inden december starter. Så det er en god idé at købe den nu, hvis du skal være med på den her magiske julerejse sammen med mig og alle mulige andre strikkere her i løbet af december. Så den er åben for pre-order, og jeg er i fuld gang med at farve, og jeg glæder mig rigtig meget til at sende den ud til jer. Jeg glæder mig også rigtig meget til, at det bliver december, og vi sådan skal julehygge igen sammen. Vi ses!